så YouTube. Ah! Hvor fanden er det henne? Nå, hvad er der? Fuck det henne. Hvis I ikke ved det, så er det sådan noget her, man lige kan ikke se, der er sådan nogle firkanter der. Så man gør sådan der. Så man hopper herned. Fuck. Og så ligger der en gun lige her. Nu kan jeg lige vise det. Så nu kan jeg med lys. Se, der ligger en gun. En bil. Så skal man kravle op her, så skal man skyde igennem her. Jeg kan lige bevise det. Det der. Så er der et skud der. Så man kan godt skyde igen. Nå, jeg er vel færdig. Fuck! Fuck, vi vinder mange gange. Vi er så lige i gang med at lave YouTube. KK. Men det er KK. Han der no. Fuck. Jeg finder en anden bane, som der er nogen går ned i. Ikke Minecraft selv. Nej. Fuck. Nej, GF. Åh. MG 100. Fuck. Hvis jeg ikke uploader pænt mange videoer, så bare sig til. Hold nu kæft, Nikolaj. Altså, jeg er her. Ja, det er ikke mig, der hedder Nikolaj. Nej, det er ikke mig, der hedder Nikolaj. Nikolaj, jeg taler med ham på Skype. Han er bare helt vildt noob. Han er dum. Han har heller ikke nogen hjerne.